Video 7 del 22. Hvordan jeg malede denne ø og væler. Jeg fortsatte med at male sprøjtet i vand på væler. Jeg maler det vand, der falder ud af vandet. Jeg bruger en lysablå i den forreste del af halen. Jeg maler drøbende vand med mørkeblå først. Jeg tilføjer hvid, og jeg maler med en lysblå. Jeg blander orange med gule og hvide. Jeg maler de refleksioner af sollys på vandet. Denne lektion fortsætter i del 23.